Det er så Sara, der overskrider en grænse. Ikke, nej, okay. Ej, jeg er bange. Jeg er bange. Hvad nu, hvis jeg dør? Kom nu. Vi starter lige sådan lidt. Vi starter lidt forfra. Så kører vi. Åh, ja. Jeg kommer lige hen og siger hej. Okay. Og Sara kommer hen og siger hej. Bag buskene er Sara, og hun kommer der. Du skal sgu da ikke køre imod mig. Nej! Og Sara som siger hej. Hej.